Okay, i dag der skal vi gå med en overrasket og give med et scan. Ja. Kan I se? Nej, fucking hell. Skal jeg ikke vælte med? Sådan der. Okay, Benjamin. Jeg kommer ikke til at købe dig et skin, okay? Jeg kommer ikke til at købe dig et. Fordi det gør jeg ikke. Nå. Okay. Nå, kom, lad os bare spille lidt game her. Kom. Åh nej, han levede. Nej, det er slemt. Benjamin, du skal ikke leve. Hvis der er, vi vinder det her spil, så giver jeg dig skinnet. Okay? Benjamin. Hvis vi vinder det her spil, så giver jeg dig skinnet. Hvis vi vinder det her spil, så giver jeg dig skinnet. Det bliver sindssygt, om jeg skal... Så du sletter mit telefonnummer, hvis det er det, jeg ikke giver dig skinnet. Hvis det er, vi vinder. Jeg giver dig det, hvis vi vinder det her spil. Nej, så... Vi kan prøve. Skal vi snakke om det bagefter, okay? Perfect, du what I say so. 240 som jeg sagde. Big ass tracker. Yeah, vi vinder det her spil. Mit første spil i dag vinder I ikke. På grund af det gjorde vi ikke, for jeg har spillet rimelig lang tid. Jeg uploadede også lidt i går. Men Benjamin, så lov mig, at du subscriber til min kanal. Nej. Milo Gaming 13. Du skal seriøst abonnere til min kanal. Hvor? Nej, vi lader den der. Benjamin, vi kommer ind nu. Sokker. Benjamin, vi kommer ind nu. Du kan bare få dine forældre til Milo Gaming 13. Og mit forbillede på min kanal er en hund. En sjov hund. En goofy hund. Hvad for noget? Min kanal hedder Milo Gaming 13. Milo Gaming 13. Min kanal. Hallo? Min kanal. Hallo? Min kanal. Hallo? Åh, nej. Det virker ikke lige nu. Eller jo, jeg har fundet til at virke igen. Men min kanal hedder Milo Gaming 13. Altså Milo Gaming. Ja. Du skal se min video om en video. Jeg er stadig i gang med den. Jeg lægger den op lidt senere.
ikke på grund af, at jeg stadig i gang med den. Like den lige. Drama! Fedt. Ah! Det der var en af mine første videoer, der hedder Floss en. Ja. Nej, det kan jeg ikke lige nu. Det kan jeg ikke lige nu, på grund af... Kommer du til at se den hele dagen? Men dem som der ser mine videoer, de kan ikke høre dig. Mister den. På grund af, det kan de gøre ikke. Du kan i hvert fald ikke. Hey, jeg lægger efter den kiste. Du gæster ikke. Ej! Jeg har det der skin, som der var bouncy. Kom, lad os dræbe vores bouncy. Hey dude, jeg har... Prøv at se mit loadout, som jeg har lige nu. Jeg har en grå shotgun, den er pistol, den der og den der. Nej. Nej! Åh nej, det er min gun. Lille shotgun. Fuck. Den der må du gerne på. Okay. Du skal ikke bare på grund... Du skal ikke dræbe dig selv bare. Den er min. Heller ikke ikke se, ikke viewers, han spiller grimmeren. Au! Hjælp mig! Hjælp mig! Den rammer mig hårdt. Kan du hjælpe mig? Nå, return to lobby. Vi skal lige varme lidt op. Nej, return to lobby. Nej! Nej! Au. Jibbi jibbi jabba jabba dobi dobi jabba jabba ba jibbi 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 bum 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 jibbi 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 bum. Nej.
Det har jeg slet ikke. Jeg har slet ikke givet dig det skin, du gerne vil have. Slet ikke spillet 800 V-Bucks på det skin. Det der den gode stil på det. Hvorfor? Jeg har kun gjort det 2 gange. Rain on me. I så ikke noget Furious. Jeg har slet ikke lige gjort noget mere, så jeg spillede lige lidt flere videos. Rain on me. Gotta, oh, I've been married a long time ago. Så det gjorde det. Så du vidste, jeg jokede. Omega box, PvP. Gotta, oh, I'm been Meryl, I'm Congo. Jeg har lyst til at kigge ham. Gotta, oh, I'm been Meryl, I'm Congo. Gotta, oh, I'm been Meryl, I'm Congo. Okay, ready up. Fedt. Du kunne lige have givet mig den. Så. Jeg har 100. Eller, nej, jeg har 2. Jeg har 300. Ja. Det ved jeg ikke, om du kan. Fordi man skal i hvert fald, hvis du er logget ind på Epic Epic Games. Det er der har lavet Fortnite. Nå, jeg skal lige ind og flække ham i noget box pp, okay? Jeg ser, det kan I nok godt lide. Rain on you. Det kan jeg ikke på grund af, så skal jeg gøre det på min højtaler, men det kan jeg kun lave på min computer, men der kan jeg ikke snakke med dig. Bla bla bla. Jeg igen, du skal lige gå ud og dø på grund af, at du starter game. Gå ud og dø. Gå hen til den. Slå den med din pickaxe. Slå den med din pickaxe. Nej, du skal ikke spise den der. Skal du fandme ikke. De eksploderer, når de tager skade. Og den der er... det står det bedste sted. Det stod... Nej, det var... Fordi, nej, på grund af, at man kan se... ikke noget. Jeg kan lige vise dig den, når jeg kommer hen, okay? Så slår du ikke dræbe mig, okay? Okay. Jeg til Tina. En af de skins, som jeg faktisk har fra chapter 2. What? Jeg kan ikke dykke. Okay, Benjamin, ikke lige skyd mig ikke. Okay, skyd mig ikke. Se. En bue. Det var en gammel bue. Rain on sisters. Jeg fik...
Jeg har 500 liv. Prøv at skyde mig. Skyd mig. Og hvis jeg rammer dig med min pickaxe engang, så dør du. Nej, hej. Fisk. Der er fisk. Men du har skammer for noget. Nej, det er blokfisken. Christmas time is here. Fast as fuck, my fish. Jeg spiser en god fisk. Spiser en fisk. Jeg har 400 liv igen. Det er på grund af, at jeg er fiskemand. Jeg har ikke noget. Kom. Lad mig høre, de ramte en gang med min ting. Please, kom lige herned. Nej, guy. Jeg har våben. Bare en masse fisk. Ja. Ramte der bare noget. Jeg var fiskemanden. Au. Jeg renegade way down. Renegade Raider. Ej, det er TNT. Okay. Du fik mig til at sige F-ordet med family friendly kanal. I got double speed. Nice. Au. Hey, skal jeg pickaxe ham? Nej, jeg har en lille. Jeg pickaxe der. No. Okay, kom. Jeg står bare der. Jeg kommer. Ja, godt. Ej, det er bare for sjov, Det skal jeg ikke klare. Du skal ikke dislike min video, du må gerne dræbe mig. Nej, men jeg bruger controller nu. Kan du vel se, kan du ikke? Nej. Så dræb mig. Ja, jeg er klar. Nej. Fly away. Nej. Men det er content. Nej. Du skal ikke slikke på det mikrofon. Det er underligt også.
på grund af, at jeg var fisk. Jeg var fiskemanden. Nej, jeg har kun været ham 2 gange. Det kan du ikke blive med. Jeg gider dig bare. En grågun. Du er en grågun. Du er en grågun. Jeg havde en grågun. Passer jeg? Nej. Jeg er ikke Brutus. Jeg er ikke Brutus. Nej. Jeg har Brutus selv som skin. Se. Hvorfor livede du? Get retail, hvorfor? Nej, jeg har... Ja. Jeg er glad. Jeg er glad. Må jeg se... Hvad for en? Hvad for en? Hvad for en? Den har jeg givet dig. Ja. Vi kan have fodboldstjerne under broen. Rotten under broen. Kan jeg slage rotten under broen? Jo, rotten under. Jeg har 1-0-0. Jeg har 1-0-0. Har jeg. Hvorfor? Unormal. Nej. Nej. Det er zero build. Slash just rank. Jeg har den selv. Så fedt. Rage quit. Åh, hende. Jeg har givet ham den. Sig det, det er mig, der har givet ham. Sig til det før, det er mig, der har givet ham. Jeg har den ikke, haha. Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg kan ikke sige det. Det er ikke let. Ready up? Kom, lad os spille. Så vi skal bare stå her og danse. Tak for at gøre mig party leader. Du gjorde mig det. Så det er mig, der kan bestemme. Du gjorde, så jeg var der. Det var det for den video.